år? Ja, lige præcis omkring det, der er der muligvis opstået en misforståelse. Er det den rigtige Alex, vi har igennem? Alex, må vi få dit efternavn? Hvad hedder du? Jeg hedder Alex Nyborg Madsen. Er det dig, der fedter rundt med Johan Ørting? Det havde jeg ikke set komme. Men det er stadigvæk breaking news. Det er breaking news. Det er Alex Nyborg Madsen og Johan Ørting. Det er et billede, man ikke har lyst til at se. Ej, Alex, det sagde du. Det er et billede, jeg har lyst til Jeg at se. tror, uden at fornægte sandheden, eller vi er ude i en and her. Vi har simpelthen ikke fundet den rigtige Alex, har vi? Og vi har betalt så mange penge for at finde frem til dig. Ja, men jeg er ked af det. Vi må arbejde lidt mere. Kunne man forestille sig, Alex, at det er noget, du har haft med at gøre, at du faktisk gerne ville fremstå som Johans elsker? Eller føler du dig uskyldig ramt her? Det er jeg sgu ikke sikker på. Er du da lykkelig gift? Ja, jeg er lykkelig gift. Ja. Ja, men jeg lever også med en forholdsvis fri partner, så hvis det skulle være, så kunne det nok være godt. Ja, det er godt, så kører det. Men det skal vi lige være flere om. Ja. Nej, jeg tror i virkeligheden, at... Hvad siger du til hele det her, når vi nu... Hvis et eller andet skal vi jo tale med dig om nu, da du ikke er den, Alex. Vi har faktisk kørt sådan noget, Alex, hvor vi har ringet til, vi har talt med Dan Racklin, vi har talt med Monika Krohmeier, Huxi Bak og Lille Lars, hvor vi har prøvet ligesom at ringe og planke dem deres allerbedste radiotips. Hvad kunne du tænke dig at berige os med? Du er jo en radiolegende, udover at være... Et radiotip? Ja, du er jo simpelthen... Vi er jo nye værter, vi er jo amatøragtige og dårlige. Hvad skal vi gøre for at få det her til at spille? Jamen, jeg har jo aldrig gjort ret meget andet end at gøre det, som jeg synes, jeg havde forstand på. Det var noget med at spille noget musik, og så på et tidspunkt i mit liv, hvor der passer meget godt med hormonniveauet, der lykkedes det mig også at lave noget radio, der kom til at handle om sex. Jeg tror, at det ville... det kan jeg faktisk godt huske. Det var sådan nogle historier søndag aften. Ja, det var da toplavet. Hvad var det hed? Erotika. Erotika, ja. Jo, så er du jo tantralærer. Det hørte jeg søndag aften, dengang jeg gik i gymnasiet. Ja, men altså, nej, jeg må tilstå, jeg har ikke studeret tantra, men jeg har en fornemmelse af, hvad det er, og hvad jeg i nattens mod med mørke, så kan jeg måske også snyde lidt. Så du godt lige knibe dig. Så du godt lige tantra. Giv den lidt tantra. Vi kan lave sådan en tantra-jam. Tantra-jam? Det tror jeg, det tror jeg er Johan. Men som Anna, sagt, så du sidder bare det er ikke meget jorden. Altså, det tætteste, jeg har været på jorden, det er, at jeg har krammet med hende en gang, hvor jeg selv har interviewet hende. Og jeg synes jo, at noget af det, der er interessant ved jorden, det er, at hun har en meget interessant måde at kramme på. Hvordan det? Jamen, jeg har forsøgt at forklare det sådan noget med, at det er sådan et babsekram. Fordi at jorden er jo et meget intenst menneske, som kigger en meget dybt i øjnene, og det kan få de fleste til at rødme en lille smule, og det lykkedes faktisk også hende og for mig til at rødme, men i hvert fald efter et interview, som jeg lavede med hende, så sluttede vi så selvfølgelig med sådan et venskabeligt kram, og det med jorden er krammet så en lille smule længere end kram normalt er, og så slutter hun faktisk tantrakram. Ja, tantrakram. Der, hvor man tror, at krammet er færdig, så skyder hun lige brysterne frem en gang, og trykker lige brysterne ind mod hendes bryske. Og det er sådan et fint punktum, synes jeg, at sætte på et kram. Det tror jeg vil indføre i min kram. Vi kører lidt afhængig af, hvem jeg krammer. Ja, det er selvfølgelig... Altså, jeg har ikke så høje tanker om mig selv, og jeg tror, at det var noget specielt til mig. Jeg har en idé om, at det er jordens måde, ligesom... Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror kun, det var til dig. Alex, jeg har kun mødt dig en gang, og der ved du slet ikke, hvis du slet ikke, hvem jeg var. Men jeg lover dig, næste gang jeg møder dig, så får du et tantrakram. Så får du brysterne lige op i snotten, gør du. Hele vejen går jeg. Men Alex, du har skuffet... til at lave den maskuline udgave af den er måske... Ja, så kan man jo få noget andet i hovedet, kan man. Prøv at høre, du har jo skuffet lidt med ikke at være Johan Ørtings elsker, men du har på alle andre planer, der har du været det vildeste hit at få i radioen her. Vi er så stolte, og vi håber, at vi... Har vi nogle lyttere, vi kan stjæle for dig for et eller andet program, eller er du bare blevet chef-agtig smart? Nej, jeg har faktisk holdt op med at være chef for noget tid siden, så ja, men altså, jeg har da et sted mellem 600 og 700.000 lyttere. Nå, der er det så ikke mere. Og en lille million om lørdag det så jeg kan da godt låne et stykke. Men hvis det er noget, vi kan hjælpe med den anden vej, som vi siger i Jylland, så går det jo lige over. Altså, det er bare at ringe, så er vi på. Jamen altså, jeg kan godt, altså 2 piger på en gang, det synes jeg, det er fint, det har jeg da meget med. Jeg synes jo, I er nogle søde piger, så I kan bare sige tak. Så laver vi forsider. Tak skal du have, Alex. Super tak. Vi skal høre noget musik nu. Tak skal du have, Alex.
Tak, Alex. Ja. Vi skal høre Anne Linnet ved min side igen. Det var den forkerte Alex, men det var en god Alex. Altså, jeg synes faktisk, at det var et hit at tale med Alex Nyborg Madsen, selvom det ikke er ham, der er Johan Ørtings jeg vil faktisk ønske, det var ham. Ja, det vil jeg faktisk også. Ikke fordi der er noget i vejen med den anden. Ja, det ved vi jo ikke, fordi jeg ved jo ikke, hvem jeg er. Lidt, altså, nødt til at sige jeg er jo lidt skuffet over, at der er så meget arbejde i Johans elsker. Altså, hun kan både trække det fra alt muligt, fordi hun er nærmest på kursus, hver gang hun er sammen med ham. Det er jo ret smart. Ja, det har hun faktisk smart. Alligevel konstrueret rimelig smart. Ja. Faktisk i går, da vi sad og snakkede om alt det her med Johan Ørting, det viser sig så, at Johan Ørting er flyttet til Langeland, men vi troede faktisk, hun boede nede på Halmtorvet. Og vi har haft sådan en helt tema kørende med, hvad er det, der foregår på Vesterbro. Altså, Rasmus Seebach, han går og græder i den her sang Engel, fordi hans kæreste finder en anden, og Johan Ørting står frem og har fundet en anden, og Shirley, hun går rundt ned på Gammel Kongevej. Så vi har ringet til Shirley for at prøve at finde ud af, hvad foregår der på Vesterbro, Shirley? Jamen, hvad foregår der på Vesterbro? Jamen altså, Vesterbro er jo stedet at være. Der er jo, som I kan høre, åbenbart alle mulige ting og sager, der sker, siden at folk kan blive ved med at finde emner og tale om det dejlige Vesterbro. Altså, jeg er jo fuldstændig tilhænger af Vesterbro. Jeg har boet alle steder. Altså faktisk så er du jo... Så jeg har boet på Østerbro, Nørrebro, Christianshavn, Christiania der og så videre. Men Vesterbro, det er altså der, hvor jeg bliver ved med at komme tilbage. Jeg elsker Vesterbro. Det er et fantastisk sted. Nej, hvor er det godt. Hvad er det sjoveste eller mærkeligste, du nogensinde har set, når du gik rundt på Vesterbro? Jamen, der går en rigtig flot... Altså, de mennesker, som der kender Vesterbro, de vil vide, at der går en rigtig lækker... vil nogen måske kalde hende lækkert udseende dame rundt. Jeg tror faktisk, at hun måske... er i det ældste værv, der overhovedet er. Jeg tror, hun er prostitueret. Og hun har simpelthen... Jeg elsker at se hende her damen på gaden, fordi hun har simpelthen den vildeste stil overhovedet. Det er altid noget med syle, spidse stiletter og helt vildt høje gamasher, som selvfølgelig er leopard, og hun har jo så åbenbart været på mode i rigtig, rigtig lang tid. Det kan være, det faktisk er hende, der har dannet mode for, hvordan vi andre vi skulle se ud, fordi jeg finder mig i hvert fald mig selv stående lige i dette øjeblik i en gamashe, som godt kunne være et peget under hende. Men det, som der bare er hendes kendetegn, det er, at hun har hængerøv i den samtidig. Okay. Og en crack in the back, altså en omvendt kavalergang, kan man sige. Hun har også en ryg på. Hvad hedder det på engelsk? Fremad, sådan helt sødt og pæn. Hun ser simpelthen vild ud, og så er det noget med den kører du ikke. Liter, og jeg ved ikke hvad. Du kører ikke den der modsatte omvendte kavalergang? Jeg kører ikke den omvendte kavalergang endnu, men det kan være, at det er bare fordi, jeg ikke har fået modet. Jeg simpelthen ikke jeg tør måske bare ikke endnu. Men hvem ved, om jeg om snart står i bladene med måsen ude af gamashen. Man ved det ikke. Det kan godt være, at jeg snart får mod til mig. Og du er jo et modeikon i forvejen, så du kan jo få det... Du kan jo sætte mere gang i det. Du er jo Danmarks svar på Victoria Beckham. Der er godt nok fordi hun ser da ubehageligt ud. Ja, der er lidt cykelstativ over. Du ser meget, meget lækker ud. Shirley, ved du hvad, vi har snakket telefonfis i dag. Har du nogensinde, altså jeg kan ikke forestille mig andet, end at du har lavet telefonfis med nogen, eller nogen har lavet telefonfis med dig. Har du en eller anden telefonfis-historie, som vi lige kan logge ud af dig? Telefonfis historie. Jamen, det er simpelthen så svært, fordi at, jeg har lavet rigtig meget telefonfis, da jeg var lille, og jeg kan simpelthen ikke huske nu, hvad der har været det sjoveste, altså. For jeg tror, jeg har lavet så meget, det hele er blevet en stor pærevælling af fis og ballade. Men det, som jeg måske gjorde, da jeg var yngre, altså nu er man jo, når man er 32 som mig, så er det jo måske lidt pinligt at sætte sig ned og lave telefonfis stadig, ikke? Og sådan, hvad skal vi gøre? Det ringer lige, hvor laver det. Ja, okay. Det er ikke det, du gør mest i. Jeg frem fra, da jeg var lille. Og jeg tror, det, som jeg gjorde mig mere i, det var at ringe på hos folk, og så sige nogle meget mærkelige ting, og løbe, eller også. En ting, jeg gjorde mig meget i, da jeg var lille, det er rigtig ulækkert, det her. Nej, kom med det. Sammen med mine veninder Stine og Laura, der lavede vi simpelthen, vi brugte lang tid på at sidde og lave kuverter ud af gaffatapesen, så det var, man, altså sådan, så de var væskefaste, eller hvad skal man sige, så man godt kunne putte noget væske ned i. Så gik vi ud og fandt en slimet hundenort et eller andet sted. Og puttede den ned i kuverten, og så sendte vi den ind af døre forskellige steder. Det synes vi var enormt sjovt. Og nu når jeg tænker tilbage på det, så er det jo sindssygt ulækkert og skide tarveligt, ikke? Men det havde vi altså meget, meget sjovt med, da vi var små. Det synes vi var alle tider, skulle jeg godt sige dig. Det er da også sjovere end telefonfis. Det er sådan mere ulækkert næsten. Så kunne man stå der og kigge på folk. Man har mange flere sanser med. Man har lidt øje med, når vi åbnede døren, og man bare går ud og svin og noget. Så kan man sidde der og grine i